Hvad skal vi lave, Jessie? Skal vi lave en video sammen med mig? Ja, det er en god idé. Kom, vi gør et andet sted hen. Du var ved at tage på mobilen. Okay. Hvad tror du, der er på mobilen? Det ved jeg ikke. Lad os kigge. Og hvad? Skattejagt. Med 5 millioner kroner. Vi bliver nødt til at finde en skat, men vi ved jo ikke, hvor den er. Easy peasy lemon squeezy. Den vej. Er du nu helt sikker på det? Ja, min finger til aldrig fejl. Okay, så fint. Kom. Tak fordi I så med alle sammen. Håber I kunne lide videoen. Undskyld, den ikke var så lang tid, men vi havde ikke så lang tid til at lave den. Og så ses vi i min næste video.